er Magnus. Ja. Yeah. Magnus startede på Vestermarkskolen i 0. klasse. Dengang var han 7 år. I dag er Magnus 15 år og går i 8. klasse. Magnus er født præmatur. Det vil sige, at han er født for tidligt. Han har cerebral parese, tetraplegi, og så har han udviklingshæmning. Børnekonventionen, der også hedder FN's konvention om barnets rettigheder, indeholder 42 rettigheder. Denne konvention forpligter alle lande, og alle lande skal dermed sikre, at alle børn har det godt. Rettighederne gælder alle børn, også børn med særlige udfordringer. Punkt nummer 28 siger, at børn har ret til at gå i skole, også børn med særlige udfordringer. Punkterne nummer 12 og 13 siger, at børn har ret til at have en mening, og børn skal lære at give udtryk for, hvad de mener. Også børn med særlige udfordringer. Skal du se Kai på computeren? Og Andrea? Ja. Med fiskestangen? Ja! Punkt nummer 23 siger, at handicappede børn også har ret til et godt liv. På denne skole har vi netop børn med særlige udfordringer. Her undervises, så børnene får mulighed for at udtrykke deres mening, på trods af eventuelle fysiske handicap eller begrænset verbalt sprog. Er der en pige herinde i klassen? Hvad hedder hun? Tine. Hun er derude. Hvem er hun sammen med? Sissel. Hun er sammen med Sissel. Det er hun nemlig. Natasha. Og Natasha. En af udfordringerne herinde i klassen, det er jo, at alle eleverne på en eller anden måde har problemer med deres verbale sprog. Der er for eksempel en pige, hun har slet ikke noget verbalt sprog, og kan ikke motorisk bruge sine hænder. Men så er hun til gengæld rigtig god til at øjenstyre, og så kan hun bruge en øjenstyringscomputer, så hun på den måde kan kommunikere og give udtryk for sin mening. Så er der en elev, der har verbalt sprog, men som skal øve sig i at blive meget bedre til at tale tydeligt, så man har mulighed for at forstå, hvad det er, han gerne vil. Og så er der jo Magnus her, der har lidt verbalt sprog. Er det ikke rigtigt, Magnus? Og det er det. Og så er han så heldig, at han samtidig motorisk er god til at bruge en iPad og en computer, så Magnus han kan bruge kommunikationsprogrammer på iPad og computer. For at tilgodese børnenes rettigheder, så tager al vores undervisning udgangspunkt i elevens kommunikation. Hvad starter man med? Kan du huske, hvad for tal vi starter med? Det er 1. Hvor er det henne? 1. Og så kommer 2. Vi gør her alt, hvad vi kan for at hjælpe eleverne til at blive i stand til at kommunikere på den ene eller den anden måde. Det er vigtigt, at eleven bliver tydelig i sin kommunikation, og på den måde kan give udtryk for sine ønsker og meninger. Kan du lide at gå i skole? Ja! Ja! Kan du lide det, eller kan du ikke lide det? Det er sjovt. Har du nogle gode kammerater i skolen? Det. Ole og Kai og Magnus. For jo bedre man er til at give udtryk for sine ønsker og meninger, jo større indflydelse får man jo også på sit eget liv. Og jo mere indflydelse man har på sit eget liv, jo bedre et liv får man jo også. Og alle børn har jo ret til at give udtryk for sine meninger og sine holdninger. Og alle børn har også ret til et godt liv. Derfor er det også vigtigt for børn med særlige udfordringer og gå i skole. Jeg har også rettigheder.